er Mike Zero Gameplay, og nu skal vi spille mere Plus Simulator. Ja, og vi skal spille American. Ja, og en anden American Airlines. Nå, vi skal flyve fra i denne Airbus 319 United Airlines her fra San Martin til Porn, her fra San Martin på de karibiske øer til Palm Beach i Florida. Nu vil vi få passagererne til at borte og få bagagedørene åbnet. Laver lige passagerview her. Yes. Det er altså det virtuelle cockpit af den her Airbus 319. Øj, master location. Jeg kan ikke engang trykke på noget. Ja, hvad? Ind, lad os du bare komme. Vi vil have lyst. Nå, lukker lige ved Asimoden. Skal vi tjekke, at du lukker det. Okay. Batteri til. Generators på. Logo, wing, beacon, strobe lights on. Og logo light switch. Sædebælte på. Recognition lights på. Anti-eye switches er på. APU generator på, og APU start APU. Godt, så lad os se. Cockpittet skal vi ind. Se. Nu må vi se. Lad os få en ATC clearance. Faktisk er det her flight, faktisk er det her flight 7-4-5. Om lidt vil jeg lave cabin announcements. Og vores cruise altitude er som sædvanligt 33.000 fod. Og vores vertical speed vil være 18.000 fod, 1.800 fod per minut. Og cruise speed vil være selvfølgelig 270 knots. Airbus 8 Juliet Foxtrot, read back correct, contact ground on 118.7. Dear passengers, this is your captain speaking. Welcome aboard this United Airlines Airbus A319 flight 745 to Palm Beach. Hope you can enjoy your flight. So, hello there. Have an announcement. Let's begin the tin motor. Pushback. Begge motorer online. Godt. Taxi lights på. Godt. Holder her.
Laps 3. Request taxi. Jeg skal se, jeg håber virkelig, vi skal ud til runway 9. Yes, vi skal til runway 9. Taxi til runway 9, som vi fik besked på. Det her er faktisk den fjerde mest farligste lufthavn, vi skal flyve fra. Og flyveturen bliver 1703 nautical miles. Så har jeg lige hurtigt landingslys på. Nu skal vi taxi lights, landing lights på. Bingo! Clear for departure. Og clear for takeoff. Og bare roligt, jeg skal nok lande i den. Jeg kommer også til at lande i den her lufthavn. Hjem spoiler eller jeg har vel alt for at gøre, hvor jeg kan gøre. Spoiler, check, virker. Flaps 3, check. Så letter vi. Og Airbus fly bruger joystick ud i siden. Rotate. V2 Europe. And gotcha. Light duty and then touch. Autopilot pro. I hope we should be good. Let it. Light director. Altitude hold pro. So same with him. Flaps up. Så der vi lige den der med den her lette fra.
for quick approach. Hello, Wobbly approach. Time compression, bike 16 år. Ja, kom. Sun 1 center. Okay, så er der ikke noget, der er løbet. Det er noget, vi får til. Tak, lampe til vores cruise. Hold. Grunden til, at jeg altid flyver på cruise, det er til at nå op på cruiser, de tog det meget tæt på. Det er på grund af, at jeg vil helst ikke stå ude. Tag det på ud. Så er sådan samme compression. Nå, jeg vil se jer, når jeg får min descent instruktion. Så er jeg tilbage, og nu har vi lige fået instruktioner på det sende. Ja, det er flight level 200. Laver lige en hurtig save her. Så er savet. Og vores descent speed er også, eller vertical speed er også 1800 km. Speed 250 knots. Ja, speed hold på. Spoil os op, så vi ikke overspeeder. Om lidt skulle jeg også gerne få vores approach instruktioner. Godt. 79 mil sydøst til right heading 270. Okay, heading. Så 270. Yep. Og det var ILS runway 9 left. Proceed. Left vectors
Activate process. Ja. Skal jeg lige have, hvilket kurs lufthavnen er på. ILS left heading 5, så er jeg også kust 98. Yep, så har vi gjort det. Nå, jeg vil sende dig igen. Det sætter mig ind til 8000. Ikke 6000, 8000. Og 1800. Skal vi tjekke her, landingssystemet. Det plejer jeg bare altid at flyve med dem på, fordi hvis jeg nu glemmer at tage dem på, når jeg skal lande. Åh, oh, kom til. Du er blad, der er tør på dem. Fort Lauderdale approach 330. Spoilers fra. I må undskylde, hvis der er lavet et PS her. Det sendte mig til en 8000. Palm Beach approach. Må undskylde for lavet PS her, fordi Palm Beach det er en stor lufthavn. Jeg skal bare regne med, jo stor lufthavn er, jo mindre FPS er der. Nu kan jeg ikke sende noget mere, fordi jeg er faktisk ret tæt på. Nej, det var 300, ups. Der. Nej. 2000. Oh. Der. Vertical speed minus 1800, så den bliver ved med at sige 18.000. 340. Miami approach. Det her, det er faktisk sjovt nok ikke Miami International, det er Palm Beach International. 0-3-5, det er lige der. Palm Beach approach, sagde jeg. Hvor langt er vi nede? Spoilers fra. Ja, det må jeg undskylde, det er jo ikke mig, der skal dreje sig mig. Okay. Simulationsrede, ups, jeg har faktisk haft den på for meget. Det er lige meget, sæt den til nogle dage. Jeg har simulationsrede på alt for meget. Svær, okay. Heading hold for GPS. Approach hold. Good.
flaps it. Long Beach Tower. Flaps drop. Make straight in. It'll fly straight in. En af de dårlige ting med denne flyver er, at den kan descende alt for hurtigt. Men det er også en god fordel, fordi når man har flaps helt ud, så er der nemlig ikke for meget opdrift lige så meget. Men det er det så med mange andre fly. Okay. Landingslys, tjek på. Seatbelts på APU 10. Chip. Flaps. Check. Set. To rader. Pressure. Tent. Taxi lights. Check. Off. Eller fra. Jeg gennemgik bare lige. Approach. Final approach liste. Eller approach listen, checklist. Nu er det skyld, hvis video bliver lidt mørk, for ja. Så er det nemlig om natten. Jeg er overraskende lidt og skal til Pole Beach. Og de fleste flyver nok også til Miami. Og jeg er den eneste 319, tror jeg. Eller Airbus 319. Kan ikke se nogen landingsbane endnu. Jeg tror, jeg skal begynde at sende det lidt. Kan I se landingsbanen nu? Lige nu kører jeg på... Okay, god FPS. Jeg kører på 11. Se, det er den, der jeg styrer med. Det sendte ret godt, det sendte lidt. Kan se landingsbanen lys i hvert fald. Nu må man så gå klip til nogen. Jeg tror jeg ikke, jeg får den forløst. Jeg skal også lige se landingsbanen ordentligt. Se automarker i hvert fald. Hvis I kigger godt efter, kan I se automarker og Watson siger bare. Nej, det er faktisk svidt. Kigger I godt efter, kan I se landingsbanen. Altså selve landingsbanen, ikke kun lys. Skal til land? Okay. Fart til 200. Flaps 3. Autopilot fra. Og landingsstiller nu. Tænker vi lige det. Jeg har sådan i flyveren.
Den er blopsfuld. Spoilers fra igen. Så skal vi faktisk ned lige nu. Autosøl fra. Jo længere flaps når nede, jo langsommere kan det blive. Don't sink. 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 Vi skal ikke være for langsomme, fordi vi vil ikke ramme nødfeltet. Don't sink. Don't sink. Jeg skal lige se, hvor jeg skal hen. Fordi jeg vil nemlig gerne til gates. Skal det? Skal jeg faktisk dreje lige nu? Den parker med. Okay, så lad os se. Yep. Like that little. Welcome to welcome to Palm Beach. Hope you have enjoyed your flight. Please remain seated till we have arrived at our gate. Thanks for choosing United Airlines. Airbus 8 Juliet Foxtrot. Which one? Dates? Palm Beach Ground, Airbus November 608 Juliet Foxtrot. Request taxi to the gate. Airbus November 608 Juliet Foxtrot. Taxi to the gate. Golf 16 via taxiway. Foxtrot Charlie Golf Mike. Taxiing to gate. Golf 16 via taxiway. Foxtrot Charlie Golf Mike. Airbus 8 Juliet Foxtrot. Jeg tror sgu der er en flue på vejen. Ja, der er en flue på vejen, tror jeg. Nej, det var der slet ikke. Det var bare min skærm, der drillede mig. Ja, det gør den nogle gange. Thank you.
gange nogen mærkesfly. Det der, det var en Boeing 737-8 eller 900. Der er en American Airlines. Så ankommer vi til vores gate her. Okay. Okay. Taxi lights off. No lights off. Okay. Recognition lights off. Navigation lights fra. Wing lights fra. Beacon lights and strobe. Generator 1 fra. Generator 2 fra, LPU generator fra. Eller faktisk. Okay, APU suite, APU. Seatbelts fra, og ja, batteri fra. Jo, nu er vi down. Og bagagen. Skal vi da lige se, hvordan vi landede? Tower. Lad os prøve det. Faktisk ender jeg lige KPBI. KPBI der. Jeg er faktisk, jo, den. Det er faktisk for meget. 400. Det er også, der kommer det. Nå, tak fordi I så med. Ses næste gang. Hej hej.